Er du sikker på, at du burde spille det her? Meget sikker. Positiv. For corona. De er så positive i morgen, eller hvad? Fuck, hvor er Du jeg lyder god. bare som en gris. Nej! Jeg respawnede så langt væk, mand. Der kommer rent faktisk et checkpoint, så... Oh shit, jeg er saved. Ja, du skal lige... noget længere, vil jeg sige. Hvad fanden, du er allerede nået dertil? Man skal jeg komme op med den her. Hallo? Det er wall jumps. Nej! Du kan jeg godt. I don't believe in myself. Jeg kan se dig. Yes, det er godt det der, Mikkel. Parkour. Det er godt, Mikkel. Du lyder bare som min far. Nej. Nå ja, det var, jeg havde lige glemt, der var et checkpoint her. Efter det der... Mikkel, du burde ikke spille det her.